du snorker så højt. Jeg sov ikke engang. Nej, det siger jeg ikke. Så optog jeg det med min mobiltelefon. Så spillede jeg det for dig. Så vågner du og kigger på mig, så siger du, åh, sluk fjernsynet, den der lyder så irriterende. Ej, hvor sådan, ja, den er.